Egholm, der ligger her ved overfor Birkholm, er en ret lavtliggende ø. Den er ikke beboet i dag, men bliver udelukkende brugt til afgræsning og så videre om sommeren. Og så er der nogle enkelte jagthytter og fårehuse, eller hyrdehuse, kan man kalde dem. I gamle tid var det beboet, og det var det indtil 1872. På det tidspunkt der var der to gårde, men så skete der det i november måned, at der var en kraftig storm fra sydvest, og det gjorde, at der var utrolig lavvand. Vandet blev presset op i Østersøen, som man siger. Og det stillede så pludselig af, og der sker det, at vinden den vender 180 grader, og så blæser det ellers op fra nordøst. Vandet stiger, og ved den lejlighed, der den mandlige besætning, kan man sige, de var taget til Marstal, og var derinde, og konerne og børnene var tilbage i ejendommene. Men vandet det stiger kraftigt, og knap 4 meter højvand blev der, og de måtte så kravle op på lofterne, for det at øen blev totalt overskyllet. Alle dyrene herovre, de druknede, køer for os, og vi er druknede, gæsene klarede den kunne de tage med på loftet. Men ellers så holdt det ved et par dage, hvor at de måtte gå derop, indtil det var stillet af, og vandet var faldet, og de kunne tage over til dem igen. Det, der holdt husene, det var, at det var bindingsværkshus. Selve murværket, det var blæst væk, og søen havde taget det. Men efter den tid, der blev husene så pillet fra hinanden, og folkene flyttede fra øen, og der har ikke været beboet her siden hen.